Velkommen til børnehaven Fristadet. Jeg hedder Annette, og jeg er leder af den her hyggelige, dejlige børnehave. Vi søger en pædagog. Velkommen til. Hej, jeg hedder Susanne. Vi er en lille institution på 50 børn, og vi har et rigtig godt samarbejde både med forældrene hernede og også vores kollegaer. Hej, jeg hedder Katrine, og jeg er pædagog her i børnehaven Fristadet. I Fristadet der lægger vi stor vægt på vores faglighed. Derudover så lægger vi også vægt på hele tiden at udvikle os fagligt som personale. Nu har du mødt nogle af dem, der arbejder her, og du har set noget af børnehaven. Og skulle det have vakt din interesse, så ring, eller endnu bedre, så kom forbi og besøg os og se, om det skulle være noget for dig.